Hej alle sammen, vi er tilbage i Vik, og det er en lidt speciel dag i dag, fordi at, som I nok kan se, så er jeg helt alene herude. Og det har jeg sgu aldrig prøvet før. Men jeg tænker, at vi skal have en session alligevel, selvom jeg er den eneste. Før i tiden, da jeg trænede på græs og ikke havde adgang til Vik så ofte, så plejede jeg altid at træne alene. Og det var egentlig ret fedt, så vidt jeg husker. Så jeg tænker, at det bliver fedt at prøve igen i dag, og så endda gå et springgulv. Så lad os se, hvad der skal ske. Yes, vi fik klaret dagens opvarmning, og som I nok kan se, så har jeg lagt en måtte ud til storsamlingen bag mig. Og det er fordi, at vi skal lege en lille leg. Vi skal nemlig opgradere den leg, jeg legede i sidste video, der hedder Stå. Og i al sin enkelhed, så går det ud på, at man laver en masse tricks, og så gælder det bare om at lande på benene, uden at tage nogen skridt overhovedet. Og jeg tænker, at jeg starter med en baglander, og så bygger jeg lige på i en hofte og en straks, og så derefter så går jeg videre til skruerne og sætter en halv skrue på gradvist. Og jeg skal simpelthen bare se, hvor langt jeg kan komme i lejen stå. Så det bliver spændende. Og jeg tænker, at vi gør det fra stortrumlinjen i dag, i stedet for på gulvet. Så tror jeg, vi kan komme lidt længere. Men nu må vi se. Okay, det gik altså rimelig godt op til helskruen her, hvor jeg nåede til indtil videre. Jeg var lidt nervøs for helskruen. Jeg plejer at være sindssygt dårlig til de her halve skruer. Men det gik fint, og jeg landede den i... Var det andet? Tredje forsøg? Ah no. Men nu skal vi altså til min store nemesis, nemlig halvanden skruen. Og den er jeg virkelig dårlig til. Det bliver spændende at se, hvor mange forsøg den skal tage. Lad os gå i gang. Det var hårdt. Kæft, det brugte jeg mange forsøg på. Sindssygt skuffet over mig selv. Men nu skal vi til noget, der er lidt nemmere heldigvis. Vi skal til et dobbeltfuld. Og det lyder egentlig underligt, at det er nemmere. Men man kan simpelthen se jorden bedre, når man lander. Og lidt bedre justere, hvordan man placerer fødderne, når de rammer måtten der. Så den tænker jeg bare lige, at jeg nailer i første hug nu. Sindssygt pinligt, hvis ikke. Oh, Jesus Christ, mand. Det har fandme været hårdt. Nu skal vi til den svære del. Vi skal til 2,5 skruen. Og den tror jeg fandme aldrig nogensinde, jeg har plantet før.
Jeg tror aldrig, jeg har fortsat helt op til, til 2,5 skrue. Plejer som regel bare at stoppe ved, ved dobbeltfuld. Og det er jeg fandme spændt på. Altså hvis 1,5 skrue var svært, så tænker jeg, at 2,5 skrue bliver fuldstændig umuligt. Så nu må vi se. Lad os se, om jeg gennemfører. Kan jeg nok ikke. Okay, hvad fanden foregår der? Yes! Andet forsøg. Fuck, det var nice, mand. Rigtig glad for, at jeg ikke skal bruge mere tid på. Shit. Hold da kæft. Nå, fedt. En ny ting i bogen, måske så meget sagt, men shit, det var fedt, mand. Kæmpe succes. Det betyder så, at vi skal videre i teksten. Nu kommer trippelfuld jo, og den er jeg fandme spændt på. Jeg synes, det er en lille smule nøjeren at skal lave den ud til modden der. Det ved jeg sgu ikke. Man har ikke så meget tid til at tænke over sin landing i trippelfuld, så ja, det er jeg sgu bare spændt og en lille smule nervøs for. Men nu må vi se, hvad der sker. Jeg giver i hvert fald skud. Yes. Hold da kæft. Yes, mand. Fuck. Det var fandme en kamp til sidst, men jeg fik landet trippelfuld uden at tage nogen skridt. Det var fandme fedt, mand. Jeg troede sgu ikke, jeg ville nå det. Der er små 20 minutter tilbage i træningen, så jeg var lidt skeptisk her til sidst, fordi at, det er sådan ret hårdt spring at lave, så man er nødt til lige at tage en lille pause efter hvert forsøg, og så bruger man automatisk lidt lang tid på det. Men fuck, mand. Pisse fedt. Og lande den. Og nu tænker jeg lige, at de sidste 20 minutter af træningen, de skal bruges på nogle tricks ud på gulvet. Nå allesammen, det er åbenbart sådan 20 minutters trick ser ud. Det var det, jeg nåede for i dag, og kæft, det var en fed træning, mand. Pisse fedt, og jeg håber også, I kunne lide at se med, så indtil vi ses næste gang. Keep tricking.